Halløj. Ja, her er fru Pære og Herr Citrons første optagelse. Ja. Og vi skal spille Bomblet, og vi har aldrig nogensinde prøvet det før. Det er lidt sjovt. Og så det bliver sådan, at vi spiller det, og så giver vi det en skala fra 1 til 10-agtigt. Og så siger vi også, om det er en god idé at spille det, hvis man keder sig, eller om det er en god idé at spille, hvis man bare har lyst til at lave et eller andet og sådan noget. Så håber du nyder vores lille video her, og nu begynder vi at spille. Ja, det gør vi. Vi ved ikke, hvordan man gør. Nej. Det er jeg tror, det er how to play. Og jeg tror bare, jeg slår lyden fra. Okay. Okay. Fint nok. De her. Jeg bevæger mig på den her, og den her, og du bevæger dig på de der, og den der. Okay? Så jeg er player 1, og du er player 2? Ja. Okay, fedt nok. Jeg vil gerne have den der enter. Jeg vil have den der. Det kan man jo bare ikke få. Og så er vi enter. Og den, der kvider i baggrunden, det er Hedvig. Ja, det kan godt være, hvis den larmer for meget, så kan det godt være, at vi... Så må vi snakke lidt højere og tydeligere. Fuck, der er 2 players. Hvordan gør man det? Nej. Der er 2 players. Sådan der. Jeg er grim. Nå, så vi skal lige vælge. Jeg vil gerne være den blå der. Den er meget sød. Okay, så fint nok, så er den. Eller vil du hellere være den blå? Ja, jeg vil meget hellere være den blå. Jeg vil altså også hellere være den grønne. Vil du? Nå, fint nok. Ja. Godt, sådan der. Eller hvad er det? Nej, nu blev jeg en grim person. Nå, det var så lige meget. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg trykke på space? Okay, så sætter man en bombe. Okay? Det er ligesom det der Play with Fire, tror jeg. Fuck, jeg nej, hvor er det kedeligt. Det går virkelig langsomt, altså. Bare så I lige ved det. Vi kan jo se det. Ja, okay, men altså. Nå, jeg har fået en eller anden hoppefrø. Hoppefrø, jeg har ikke fået en skid indtil da. Bombet! Fuck! Okay, jeg har ikke fattet det her spil endnu, men det ser ret sjovt ud. Du sætter en bombe, og så skal du gå væk. Det er ligesom det der Play with Fire. Det er ret sjovt. Ja, det er også det. Synes jeg også. Stjernedrik, eller hvad det nu var. Stjernedrik? Nej, nu dræber jeg mig selv. Er du en orange? Ja, jeg er mega grim. Mega grim. Okay, der dræbte jeg lige mig selv. Det var da også selvmord. Hvad er det for en frø, du har der? Den er ret smart. Jump. Fordi den kan hoppe over ting. Den kan hoppe over det her stol. Det kan du ikke. Jeg var stød. Nej, det kunne du heller ikke. Dø, dumme, grimme, lyserøde pige. Fuck. Der er et hjerte. Der er også nogle skøjter dernede. Skøjter? Jeg elsker skøjter. Der er også en hånd der. Jeg tror, jeg vil have skøjten. Og hvor er skøjten? Den er der. Er det skøjte? Ja. Det er sgu da ikke en skøjte. Hvad er det så? Det ved jeg ikke. Måske, fuck, jeg kan ikke styre den. Det kan jeg godt. Sådan der. Du har bare dø, lille ven. Okay, til jer derhjemme. Jeg vil foreslå jer. Det er altså ikke noget sjovt spil. Men vi skal lige spille det lidt mere. Jeg tror, vi starter det. Skal vi være med? Nej, det gør vi så ikke. Nå, det er så heller ikke det bedste, fordi man kan heller ikke spille forfra, hvis man gerne vil det. Kan man godt. Jeg skal bare ikke, hvordan. Lad for de der skøjter. Det siger jeg bare lidt hurtigt. Olia, du kan sige, hvornår den skal springe. Eller hvad? Prøv lige, må jeg lige prøve at se? Nej. Fint. Nå, det var sådan en, hvis man lægger den, og så den, der går ind i den, dør så. Nå, smart. Det gider vi ikke prøve igen. Det må være skal vi ikke prøve den en gang til? Okay. Men det er ikke det sjoveste, må man sige. Vi siger det sådan, at hvis vi spiller et spil, hvor vi bare ikke spiller det særlig langt, så tager vi et nyt spil i den. Nu er jeg den lille frø der, hvordan fanden gør man det? Det er nemt nok. Fuck, hvordan kan man videre? Nå, jeg har en energidrik. Fuck! Undskyld. Ja, nu er jeg hurtig, og nu kan jeg hoppe for jeg har fået en bombe. Nu har jeg 2 bomber. Nej, nu har jeg dræbt mig selv. Eller en bombe. Er du allerede død? Ja. Så er det bare mig, der spiller sammen med dig. Nej, det må jeg lige
sprang alle tingene i luften. Hey, der er også en grøn. Fuck. Nå, ved du hvad? Vi spiller et andet spil. Ja, det er godt nok kedeligt. Det var en 2'er for mig. Okay, det er det dårligste spil, jeg har spillet nogensinde. Ej, det er så ikke lige ved mig. Okay, jeg giver den et. Jeg Og giver det er den Mia, der siger det. Ja, og det er fru Banan, der spiller den. Ja, jeg pæren. Vi prøver det der AZ. Ej, det ser godt nok kedeligt ud. Ja, vi skal Men prøve. let's go. Vi er ikke sarte sjæle. Fuck. Maximismisse. Den er godt nok stor nok. Ej, okay. Det var sådan, den var for stor. 2 player. 2 player. Sådan noget. Okay, og jeg bruger M. Okay, Jeg gider simpelthen ikke bruge M. Og Q. Skal jeg gøre den Q? Ja, du skal lige trykke Q. Okay, fint nok. Hvordan fanden gør man Det er det? sådan et bomberskib der. Nej, jeg kan ikke styre min. Sådan her. Okay, fint nok. Fuck. Okay, man Okay. skal lige finde ud af det her spil, inden Ja. man spiller det. Jeg er stødt ind i en væg, eller hvad? Okay, det man skal... Okay, jeg har lige draget mig selv. Man bliver ramt af en bombe, ikke? Eller man... Fuck. What? Hvor er det her mærkeligt? Må man gå ind i væggen? Ja. Fuck, nu sidder jeg fast. Fuck, hvad er det? Nu tager jeg. Noget for noget ting. Ui. Er det stadig det? Mia! Jamen, jeg tror, det er det, man skal. Jeg tror... Ja! Jeg fik et point. Nå. Okay, så vi skal bare plukke hinanden, eller hvad? Ja, okay, vi skal plukke hinanden. Pluk. Fuck. Ej, fuck, så man kun skyde en gang, eller hvad? Nej! Jeg kan ikke bevæge mig. Nej, det kan jeg sgu heller ikke. Nå, vi siger, det står... Det står 3-1. Fuck, hvor er det her et dårligt spil. Jeg kan sgu da ikke engang... Jeg kan ikke gøre noget. Ved du hvad, det gider vi ikke. Det får 1 fra mig. I lige måde her. I lige måde. Hvad med det der kalkunspil der, mand? Hvor er det? Det der? Det der. Nej, det der. Ej, prøv at tage det der. Okay, så er det der. Hvad står der der? Big Bird Racing. Okay. Fedt nok. Let's go. Nå, jeg tror ikke, at vi kan finde nogle sådan gode spil, men nu har jeg da i hvert fald set nogen. Så man ikke skal spille. Er du helt sindssygt? Men vi skal også nok finde nogle gode spil, Ja, så viser vi nogle gode spil. som vi har spillet før. Ja. New game. Fuck. Må jeg ikke være den sorte? Jeg vil være Brain. Action key. Hvad er action key? What? Jeg tror, jeg trykker M. Ja. Kom nu, jeg skal da trykke Q, mand. Sådan der. Nej, nu er der mange. Nu er der også trykket P. Sådan der. Tryk lige på ham der. Nej. Nu er vi 3 player. Skal jeg bare den gule bane der? Det må vi nødt til. Og hvordan styrer man det her lort? Starter. Det prøver vi. Det finder vi ud af. 1. Jeg skal trykke M. Eller hvad? Jeg skal trykke P. Og der skal man godt nok have hurtige fingre her. Ej, for helvede. Hvordan hopper man? Det må sgu nok spørge. Hvem Hvem er du? Jeg er ham, den der. Er du den røde nummer 4? Hvem er du? Ja, det ved jeg ikke. Det tror du er død. Ja. Okay, det er også et kedeligt spil, det der, for det fatter man ikke noget Vi af. prøver det en gang til. Vi spiller den her runde færdig. Løb! For helvede, løb, mand! Nej, du er ham der, den sorte. For den lille ekko! Ej, man må ikke holde den inde, No! Ej, mand, det ligger bare helt bagerst. Det er fordi, du er den dårlige. Ja. Klik. No, hvor var den sindssygt god! Det er sgu da også tarveligt, mand. Det gider jeg ikke spille. Nej, det er godt nok kedeligt. Det var et rigtig godt spil, du fandt mig. Ja, Det hedder så pet sledding. det lyder også kedeligt, men altså. Nej, lille hund. Okay, jeg tror det er meget. Jeg vil være honey. Så vil jeg være en sort kat. Fuck, nu er det dig. Nå, så er det kat. Det er Karla. Ej, så jeg den er lige. Nå, fuck, du er en hund, du er hunden. Au. Fuck, ej, Det er det faktisk meget jeg klikkede sjovt. på den forkerte taste. Det er faktisk meget sjovt.
Det er det værste af det. Ej, det er bare svært at styre, må jeg sige. Nej, det er faktisk ikke slemt i forhold til sværhedsgraden. Det er jo helt vildt svært at programmere sådan noget. Ja, det må man nok sige. Au. Ah! Fuck! Jeg er snart død. Ja. Finish, man. Oh my god. Vinder. Jeg vinder. Ej. Okay, det er faktisk et meget sjovt spil. Det er lidt Prøv svært. det lige. Jeg Ja. synes, jeg skulle prøve det. Ja. Kan jo altid bare finde noget andet. Ja. Det er lidt svært, men det er faktisk... Det er ikke slemt, hvis man bare har lyst til at sidde og lave det andet helt vildt random. Helt vildt random. Skal vi ikke tage sådan lidt sjovt? Nej, det tror jeg folk får spæt af. Ja, okay. Det kan jeg godt give dig ret i. Giv dig gard i. Ja, Giv giv dig dig sgu godt i. gard i. Au! Nej, du er meget bedre end mig. Finished! Jeg er også finished. Skal vi prøve igen? Ja. Okay, hvad giver du for 1 til 10? Jeg tror, jeg giver Jeg giver 8. Jeg giver 6. 5. Energy. Fuck. Men du... Fuck, jeg får flere penge end dig. Yay. Fuck. Jeg har flere liv end dig første gang. Okay, jeg Out døde. of energy, lol. Ej, hvor er den sød, den der lille kat der. Ja. Synes du også, det hed vi? Finished! Ja, jeg vandt. Skal vi prøve en gang til? Ja, okay. Det er sidste gang. Hvad gav du den, Olivia, af point fra 1 til 10? 6. Nej, 6. Jeg gav 5. Vi er hårde dommere. Men det er faktisk... vi har prøvet det et par gange. Det betyder jo bare, at det er lidt sjovt. Fuck. Hvordan får man energi? Jeg vil have energi. Det er de gule pakker, tror jeg nok. Ja. Okay, hvor er det dumt. Jeg kører lige ind i en sten. Nå, det er, når man ikke har flere hjerter, men ikke har mere energi. Finished! Nå, skal vi prøve at se, om der er noget fri? Ja, vi var lige i gang med at spille det. Før vi startede. Olivia, skal vi ikke prøve det med missekatten? Yes. Lige der. Cat around the world. Let's do it. Ui. Hej, hej. Hej. Hej med dig. Man skal bruge mellemrumstesten. Og fuck, hvad er det der for en skridt er, tror jeg. Ja, 1, 2, 3, 4, ja, det er. Man skal bruge R og mellemrum. Og ikke mere. R og mellemrum. Ej, hvor sjovt. Ja, det får vi at se. Nå, du starter med at prøve det. Mig? Okay. Brug R og mellemrum. Ja, R og mellemrum. Okay, play. Nå. Klik endnu, ja. Nå. Okay, Første level. please play. Jeg tror, det er mega mærkeligt, men okay. Okay, feed the cat. Så man skal altså gøre det med musen måske. Nå ja, det står der også der. Nå. Okay, hvad fanden skal man så? Klik. Klik på isen. Ej, lol. Det er da ret sjovt. Så dig nu. Ja, så prøver jeg den her. Det her level. Så prøver vi. Fuck, hvordan gør man det? Og man skal altså holde sig væk fra det der. Det der. Og det der. Det er da meget god teori. Tænker bare. Så er der mig. Nå, kan du ikke bruge den der? Fordi... Nå, hvordan gør man det? Jeg tror, jeg ved det. Du skal bare lade den der ryge ned. Så skal du finde ud af, hvordan det der gør. Det der, ja, okay. Hvis du bare tager de der, så rører den ned på den der, og så rører den op. Fordi det er sådan... Wii, jo. Nej! Skal vi prøve igen? Ja, jeg tager den lige om mig her. Replay. Jeg tror bare, jeg skal gøre det hurtigt. Ding, ding, ding. Nej, må jeg prøve? Ja. Tag den lige igen. Replay. Okay. Den, og fuck. Replay. Ja. Fuck, så er det for højt. Jeg prøver lige igen. Prøv at tage den i midten måske. Ja. Replay. Den. Nå, det var den i midten. Ja. Nå. Ja. Sådan der. Så er det... Så er det mig. Du. Fuck. Okay, stay away from this. Sådan der.
Og så sådan der. her. Op der. Og ned der. Og fuck. Og op. Nej, prøv lige igen. Lad prøve. Ja, jeg skal lige prøve den her. Der. Der. Og der. Au. Nej. Okay, den skal også fjernes så. Nu prøver jeg lige sidste gang, nu tror jeg godt, hvad man gør. Hvad så? Den, Nå, okay. den. Fuck. Man skal bare lige vente. Sådan der. Den der. Og fuck! Okay, Okay, nu har jeg den. Jeg ved godt, jeg har sagt det, men nu har jeg den. Der. Så kan du prøve. Okay, så er det min, jeg prøver her. Eller frapper. Og her er banan. Nej, ikke. Jeg har citron. Men vi har ikke de der figurer længere. Fuck. What? Okay, prøv lige igen. Nu. Og så fjerner du den der og den der. Og så går den op. Og så fjerner du den. Ej! Fuck. Nej. Jeg tror godt, du kan nå. Så fjerner den der nu. Nå, lille Så dig. kat for burger. Nå. Okay. Okay, man kan faktisk gå frem og tilbage. Okay. Jeg tror, det skal gøre sådan der, ja. Ja, det var da en rigtig god idé. Jeg tror ikke, det er det, du skal gøre i hvert fald. Sådan der. Sådan der. Skal vi se, om der er noget mere, vi kan gøre her. Hej. Så kører vi. Stop. Nå, det er en Okay, okay, det er sjovt bag. Så, okay, skal vi ikke sige, du får 3 forsøg, og så får jeg 3 forsøg. Hvorfor gjorde du det? Ja, jeg må lige starte forfra. Og du skal også lige fjerne noget længere hen. Jeg venter lige til at se, hvad der sker. Nej, nå, fint. Prøv. Drej. Det er den, der du skal fjerne. Så er det mig. Okay, next level. Og lol, vi klarer alle levels i USA, så skal vi i Paris. Det kunne man overhovedet ikke mærke, at vi havde gjort. Nej, fuck. Kringle. Man gør sådan her. Au. Hvordan gør man det? Du skal tage den der væk. Ja. Og den der væk. Og så push med den der røde der. Sådan der. Mi. Ej, det er irriterende. En gang troede jeg... den er svær. Nej, det var det så ikke. En gang troede jeg kun, jeg kunne optage i 10 Okay, jeg havde lige gjort det forkert, det her. En gang troede jeg kun, jeg kunne optage 10 minutter, så blev jeg nødt til at lave helt vildt korte optagelser. Men så skal jeg lige... Ja, fordi den her kommer til at være over 10 minutter, så skal jeg lige gøre noget, hvor jeg skal skrive mit telefonnummer og sådan noget. Så prøver jeg. Mærkeligt. Hvorfor skal man det? Man så bare skrive sit telefonnummer, så får en sms, hvor du skriver sådan en kode, og så kan man lave en lang video. Altså, i princippet. Jeg prøver det igen. Jamen, man laver den hele tiden. Okay, jeg tror lige, du skal gøre det en god idé. Så gør vi sådan der nu. Og så tror jeg, den er der. Du skal også lige fjerne den der så. Nej, fordi den kører den vej, og så kører den ned der, og så kører den hen på den der. Ja, så skal du også fjerne den der, hvis du skal have stjerne der. Okay, jeg prøver. Wee. Det er mig nu. Ja. Just so you know. Den ser mærkelig ud. Hold for more power. Altså sådan der. Fuck. Og du skal nok lige fjerne den der så. Nej, det var bare en test. Skal vi ikke sætte noget musik på? Nej, det må man ikke. Må man ikke? Nej, det kommer du til fra. Hvordan klarer jeg... Nå, Jeg tror godt, det er maden, der skal fuck fail. Epic fail. Den... Nej, fuck, den er forkert. Okay, vi skal nok ikke klare alle de banerne i den her, tror du? Nej, det skal vi nok ikke. Ikke så meget kraft på, for den skal kun derover. Fuck, det er rigtigt. Too late. Nå, næste spil, så prøver vi det. Okay, den her, det var faktisk ret sjovt. Det var okay. Synes jeg skal prøve. Jeg giver den 7. Ja, jeg giver den 6. Ja, okay, det gør jeg også. Nu er det godt. Så godt var det heller ikke. Ej, skal vi prøve lige det der, hvor de drikker? Hvad med Fire and Bomb? Ej, kan vi ikke lige prøve det der, hvor de drikker? Jeg hader det. Sweet match. Jeg hader det. Okay, det der, det gider vi ikke. Ej, det er heller ikke det, vi skal spille. Okay, må jeg ikke godt være dreng? Jo. Så er du pin.
J og L. Nå. Okay. J. 3, 2, 1, og så skal man bare trykke så meget man kan. Tosserspil. Og jeg vandt. Vi prøver lige en gang til, for jeg startede i går. Okay, det kan også bare være, at du bare bedre. Bum. Okay, det her det er meget anstrengende for fingrene. Ja, jeg giver det 3. Ja, okay. 4. På en wrestle jump. Okay. Det har vi heller ikke prøvet før, nå. Okay. Det kan vi ikke spille. Ja. Too late. Nu ligger sushi der lige var der. Twin Cat Way 2. Det prøver vi. Fuck, der er ikke det skide. Play. Zombie. Eller hvad hedder han? Frankenstein. Game start. Okay. Hvis det er et godt spil. Er det mig og dig? Skal jeg også være med? LOL. Ja. Nå, jeg er den orange igen. Nej, du er altid en orange. Du er altid en blå. Nå, LOL. Ej, hvor dumt, mand. Det behøver jeg ikke sige. Ja. Twinkle, twinkle. Det er ligesom det der Fire Girl ting. Jeg er lidt dumme, så kravler vi op begge to for at få mønten. Det er faktisk ligesom det der Fire Girl Waterboy ting. Det er præcis ligesom. Mia, du bliver nødt til at holde en knap inde. Du bliver nødt til at gå om på den. Mia, du bliver nødt til at gå om. Skal der hoppe op? Hvordan gør vi det her? Og så slår du forfra. Nå, kom her nu. Du kan bare gøre det her. Nå, fuck. Den her var en skyld. Jeg har virkelig... nej, hvad laver jeg? Nej. Okay, det er meget dårligt, den her lille røde ting der. Altså, skal bare lige skå på den, så hellere spille Fire Girl Motorboy, vil jeg sige til det her. Skal vi lige vise dem det? Ja, det tror jeg, vi gør. Fuck. Vi spiller det kun en gang. Jeg har lige dræbt dem. Se her, det er så dårligt lavet her. Prøv at se. Nå. Det gør sådan her. Jeg kom herop. Ej, hvordan gjorde du det? Fordi jeg kom mast. Ej, okay, det er dårligt lavet det her. Ja. Nå, du må gå op. Der er virkelig dårligt. Du skal lige have den tilbage, fordi ellers skal du ikke komme forbi. Twinkle, twinkle, little star. Og så gør vi sådan her. Stil dig ovenpå den. Lige have money. Jeg skal lige have money. Money, money, money. Der er en hej. Altså, det er et okay spil. Ej, det er ikke sjovt. Altså, det er så hellere spille det der Fire-ting. Helt sikkert. Hellere spille Fire-ting. Ved du hvad? Vi viser Fire Girl. Fireboy. Hvis jeg tror, jeg skal komme frem, så Fireboy, ikke? Ja. 2 player. Så kommer det frem. EP. Jeg tror, vi tager 3'eren. Det er det nyeste. Ja, okay. Det er rigtig klogt. Vi kan prøve kun en af dem. Ja, vi viser det bare lige. Det er rigtig godt. Det er et godt spil, vil jeg sige. Og så tror jeg, at vi skal til at afslutte episoden. Ja. Men det er så episode så kommer vi igen og laver nogle nye. Det er så episode 1 af vores ting. Jeg tror, at vi skal lave en af de sjoveste spil, vi har. Ja, her er den. Der er lige en, der ringer på. Jeg skal lige... Okay, den er meget langsom, den her. Du styrer bare min. Okay, I kører med klatten her. Skal se her. Jeg er ild lige nu. Og jeg hopper. Okay, det er meget dårligt lavet her. Fuck. Jeg skulle ikke tro, det her det var nyere. Det går langsomt. Fuck, jeg kan ikke engang hoppe, mand. Ja, vi prøver lige en gang. Godt, jeg er nu vanddamen igen. Ui, nu kan jeg hoppe. Fuck, jeg må gerne være. Okay, de grønne må man altså ikke være. Bare det er der ikke nogen, der må være i. Og så dem her, det er
for at komme ned. Ja. Sådan ligesom en slags elevator eller noget. Se, nu holder jeg på den her. Og så går jeg lige at komme herover. tilbage. Og så stiller jeg mig på den, og så kan hun komme igennem. Så går vi så her. Så er den egentlig bare sådan, man klarer banen, ellers så står der Destruction, mens man spiller. Ligesom nu. Men ja, det var episode 1 af de her spil skal I spille, eller de her spil skal I prøve, eller de her spil skal I måske prøve, eller et eller andet. Vi finder lige ud af Pære og citron. spil. Bedste spil. Nej, fordi det er ikke bedste spil. Spiltester. Nå, det finder vi ud af. Spiltester. Nej. Spil, du skal spille derhjemme. Ikke bare sige sådan. Ej, Nogle af spillene. vi optager stadig. Spil. Nej, vi finder ud af, hvad det skal hedde. Kom. Nå ja, jeg er også med. Fuck, jeg gik den forkerte vej. Du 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 du. Du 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 du. Okay, det er lidt pinligt, tror jeg, vi synger på en optagelse. Ja. Fuck. If I had a little money. Du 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 du. Ej, jeg skal nok være med at synge. Jeg hader selv, når folk synger på sådan videoer. Hopper du op først? Nå, ja. Nå, det var første episode af, hvad vi nu end kommer til at kalde det. Ej, okay. Det er dårligt, det der. Du kan godt. Kan jeg det ikke? Jo. Jeg kan bare kan ikke gå ud. komme op, men jeg kan ikke. Hvad? Ikke noget. Nå, men det her, det er slutten på episode 1. Ja.